Willkommen auf Wine Factory! Ja, ja, hallo mein Freund, das ist winefactory.de. Willkommen, winefactory.de. Sådan. Det må vi heller gøre. Jeg kan ikke tysk, du kan ikke tysk. Tysk. Tobias kan tysk. Ja, det er nok. Det er så det. Ja, det var vores redning. Så lad os holde det på dansk. Lad os gøre det. Endnu et afsnit. Yes, Lehmann. Hvor er jeg? Mr. Lehmann. Og Mr. Peter. Ja. Lehmann. Lidt tysk er der over. Ja, det er også, ja. Australien, Barossa Valley, næsten kongen. Nu står du stakker lidt over dig. Ja, det er nok, men han opererer meget i Barossa, hvad hans model er kendt for. Det er det Eden Valley. Præcis. Men det er jo så også, fordi den droge, vi bruger her, det er jo ikke Shiraz. Nemlig ikke, det er Riesling. Riesling. Men bare lige for lige at knytte et ord til ham der, altså vi har været ret glade for nogle af hans faktisk standard ting, Cabernet Sauvignon ting, og hans 8 songs er rigtig godt, og jeg kan få lejlighed til at smage det på et eller andet tidspunkt, men det er ikke lige nu. Nu skal det nemlig handle om noget, jeg stod på i dag, jeg synes var ret sjovt, så det bliver simpelthen nødt til at have noget blog. Det er nemlig Riesling for Eden Valley, som sagt, og den udmærker sig ved at have vundet verdensmesterskab i Riesling. Også den overgang her, 2005. Jeg mener, det er den der, ja. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg vil med hans logo af Peter Lehmann, ja. Of the Barossa. Of the Barossa. Yes, don't come here. Så det her, det er Vigan. Ja. Eden Valley Riesling 2005. 2005? Yes. 2005. Yeah. Fantastisk. Og kunstneren her bag det kendte, han hedder Rod Stewart. Rod Stewart. Ja, det har han ikke gjort så godt. Nej. Det er Men tilbage til din historie, det var faktisk måske interessant for vores seer. Det er en vildstop. Du siger VM i Riesling. Ja, den er blevet kåret til verdens bedste Riesling, den der. Og så tænkte jeg, det skal man smage. Og det er sådan noget 200 kroner og sådan noget. Så det bør jo også kunne levere. Lad os smage på det. Men lad os sætte bag på det. Og så kommer vi så nok af. Australisk Riesling. Jeg har hørt før om det, altså blandt andet, da jeg arbejdede i England, hos Simpsons, den der Michelin restaurant. Er det rigtigt? Ja. Der er Fanny Papillier. Hvad er det, Papillier? Den franske chief sommelier, vi havde. Ja. Hun var født og opvokset i Alsace. Ja. Og så snakker vi til vin, og hvad er din favoritvin, og hvad er det bedste Riesling, og du er for Alsace, du må virkelig være Riesling ekspert og sådan noget. Og så siger hun til mig, hun en dag siger, hun træder med siden, siger sådan noget. You cannot tell this to anyone. Men nu fortæller jeg til alle jer. Ja, det er flot. Men jeg spurgte, hvad hans favorit Riesling var. Og så siger hun lidt, som franskmand født og opvokset i Alsace, så var hun næsten flov over at sige det her. Men da hun vandt konkurrencen som Frankrigs bedste sommelier, vandt hun en tur til Australien. Og dernede, der smagte hun i sin 40. Brandert dagen efter den. Ja. Hvilken dag det så var, det var nok alle dage den uge. Ja, noget, ikke? Men næste dag, der var de ude hos besøg noget, Jasper Valley, mener jeg. Jeg har navnet stående, men jeg mener det Jasper Valley. Jeg mener noget, ja. Hvor hun sagde, den Riesling, hun fik, det er, den husker hun den dag i dag som den bedste. The Riesling. The Riesling. Og det er en Riesling til igen, nu så jeg googlet det, og det er sådan 150-200 kroner, så vidt jeg husker, måske et trick, men stadig ingenting i forhold til, hvad du kan finde i Alsace. Altså, hvis jeg har en kvinde, der er født og vokset i Alsace, hun må have smagt til Hundbæk, Slumberger, hvad vi ellers smagte, der var nede for nylig, af kæmpe ting. Så Australien kan godt lave Riesling. Jamen, det er uden tvivl. Men altså bare, prøv at lade stille næsen lige her. Altså, det er nemlig derfor, jeg synes. Altså, det her, det dufter lidt af sådan, det er blandingen af, at du kører ned ad autobahn. Ja. Vi kører Hyundai i20'en. Og du hiver håndbremsen meget hårdt. Vi hiver håndbremsen ind på en tankstation. Der er en lastbil, der ikke lige har fået fyldt al diesel i lastbilen. Der røg diesel på jorden. Vi laver håndbremsvendingen rundt i det. Så det er en blanding af brændt gummi, diesel. Og så den der sindssyge wunderbaum duft, der er inde på toilettet. Så der sådan ligesom kommer ud. Så blanding af tre elementer. Asfalt, bremse. Bremseskive. Ja, og så det her diesel. Og så wunderbaum for toilettet. Ja. Det er det, der dufter af det her. Du har også, det sagde jeg også til, hvad hedder det, det er ham, jeg stod og snakkede, Magden, han var første af Magden i dag. Han sagde, at det dufter lidt af jamaikansk rom. Ja, altså, det får sådan noget brændt. Bare der, banan. Den der brændt hedder det her, den er bare så meget igen. Og altså, det vi forsøger at fortælle, det er den her vanvittigt petroleumiseret, hvad siger man, jeg ved ikke. Men altså, den her fantastiske petroleum næse note, som Riesling, moden Riesling kan få i Alsace og Tyskland, så bare harmonerer fantastisk med frugten. Det har den her så fået i overvældende grad. Ja, præcis. Altså, vi har snakket om, at petroleum har fået så mange steroider, så det kunne stå op i Tour de France. Altså, det er galt.
Det er fuldkommen, altså virkelig pumpet ind i mig. Og så det der brændte gummi, brændt brems. Altså, det er seriøst, jeg har aldrig nogensinde, altså næsten aldrig duftet sådan en sag. Sådan, det er bare så spot on, den nu der brændt bremseskive. Hmm. Det er helt åndssvagt. Ja. Det der kommer i tog. Og jeg synes nemlig, og det man savner i den rising, hvis vi bliver tilbage til sådan ligesom bare, jeg vil gerne have en rising, så savner den her fokuserede, rene næse. For det her er meget som om, jo mere petroleum, jo mere bremseskive, jo mere vi kan få pumpet den her note op, jo bedre. Og vi mangler den her normale, ren syre, ren frugt osv. Mm. Grønt æble og sådan nogle basis-ting, det er der slet ikke inden. Mm. Og det, igen, det jeg sagde, det harmonerer i en moden Riesling fra Alsace, Mosel, Rheingau, Rheinhessen, hvor det var. Altså, og det gør det her bare ikke, der mangler bare så mange ting, som du siger. Men jeg er ikke så vildt med faktisk. Nej, jamen jeg synes også det er way too much. Jeg ved ikke hvad fanden der er gået galt, men det er helt vanvittigt. Jeg synes jeg bare sådan i finishen jeg mangler syre. Ja, det gør man også. Jeg mangler friskhed. Ja, fuldstændig. Det er sådan lidt. Det er også noget 2005. Det er som om det er bare sådan ja. Ja. De huset beholder det man beholder den her i 5 år. Inden de releaser. Ja, kunne egentlig godt have tænkt os at smage den sådan ny. Frisk for fanden. Ja. Altså, men ikke det så mindre, et sjovt produkt. Jeg synes bare lige, at vi skulle have den med en gang. Fordi at det er sgu meget sjovt, at der er nogle vin, der bare skiller sig sådan her ud. Og at det så er, at desværre er ligesom negativ. Det må vi så tage. Så det kommer, ikke? Men altså, helt klart, altså, som I nok har forstået, kører vi de her noter, og smagen er ikke noget at råbe hurra for. Den kører det samme stil. Finishen er virkelig bare syre personlighed. Mm. Det er slet ikke noget af. Simpelthen for meget. For meget gummi over det. Hvad skal vi give den? Lad os rate den. Altså jeg vil sige umiddelbart 200 kroner. Det er dårligt. Lad være med at købe det. Lad være med at købe. Køb ikke. Nej, altså hvis du virkelig vil prøve det, så prøv det. Ja. Men det er udelukket for at få den her vanvittige note. Ellers så kan jeg finde de første 1000 riesling. Ja, rigtig, rigtig mange flasker riesling, jeg hellere vil drikke til 200 kroner. Meget, meget. Pointmæssigt, hvad ligger vi? 84, 85? Ja, 84. 84. Fordi at den har simpelthen for meget. Det er ikke sjovt. Så lad os se det. Ja. One Factory, 84 point. Til Wigan. Og så Wigan. Engelsk fodbold. Wigan. Yeah. Wigan. Skål.